Men derfor er det meget rart, at man lige ved, hvad er det for instrumenter, man har foran sig, jo ikke? Det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle holde øje med der. Du skal ikke holde øje med noget. Nej, men da jeg fløj der mener jeg, skulle holde øje med horisonten, den kunstige horisont. Okay, ja. Og farten også, som betyder rigtig meget. Det er nemlig rigtigt. Det skal vi også her. Ja, lige præcis. Men nu tager jeg mig af det, så du kan nyde turen. Ja, men jeg glæder mig vildt. Er der også lyd på det kamera? Det tror jeg faktisk. Okay, jamen det mere, så vil jeg jo fortælle lidt. Ja. I stedet for bare at sidde helt mudt deroppe. Jeg tror, det er der. Jeg tror, der er lyd på. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad det ikke ment. Men, det går stejlt opad. Ja. Men det er du vel forberedt på, efter hvad du har set. Nej, hvor fedt, mand. Det er jo totalt vildt. Ja, du skal kigge ud til siderne. Ja. Helst til venstre, for så får du ikke solen i øjnene. Ja. Det er jo helt vildt. Vi har prøvet at måle tiden, når vi står stille, og til vi passerer 100. Og selv en Ferrari vil ikke kunne følge med. Nej, det går fandme stærkt. Det er helt vildt. Sådan. Og hvis du kigger ud til højre, cirka langt ude i horisonten, så vil du kunne se broen. Ja. Det er så Solø. Og helt derude, Ja, helt derude. Ja. Det er den Solø sø, du har der. Ja. Jeg tager lige kameraet rundt her. Ja. Du kan se, mellem de to søer der ligger så Solø by. Ja. Og lige nede under os, der har de så motorvejen mod Fyn. Ja. Det er vildt fedt, det her, mand. Ja, det er ikke? For satan, mand. Det kan man godt blive bidt af, ikke? Det kan man. Ja. Og se flyvepladsen lige nede. Ja, jeg kan se her, og den her. Fly er landet. Ja. Det er vildt. Det er sjovt nok, den der lyd fra vinden der, den minder meget om det, der også er i en jetmaskine. Ja. Der er selvfølgelig ingen motorlyd, men der er den der susen der. Ja. Det er meget skægt. Det er jo simpelthen fantastisk. Det er simpelthen bare så skønt. Ja, det må det være. Hvor forestiller man virkelig kan bebytte det her, ikke? Jo, for fanden. Det er jo noget, der er så afstressende, så der er ikke plads til os at kunne spekulere på sine problemer, når man skal koncentrere om at flyve, vel? Nej. Altså, dit vigtigste instrument, er det farten? Hvad siger du? Det vigtigste instrument for dig, det er farten, ikke? Farten og højden. Ja, farten og højden selvfølgelig. Ja, selvfølgelig det vigtigste, ikke? Ja. Og, men jeg sidder ikke og kigger på instrumenterne. Nej, men... Jeg sidder og kigger ud, ligesom du gør. Men du kan vel komme i en situation, hvor der får lidt fart på, eller hvad? Det går sammen, fordi det er jo bare, at jeg trækker farten af her. Ja. Så falder farten, ikke? Er det fordi, du stiger, eller hvad? Det er fordi, jeg stiger, og uden at jeg har noget at hænge det i. Se, nu falder jeg. Ja. Fordi den kan simpelthen ikke stige mere, så begynder den at falde. Ja. Indtil den får flyvefart igen, ikke? Jo. Ja. Men det virker jo helt fantastisk. Men jeg kan jo fornemme på vindpusten omkring flyet. Ja. Fordi hvis der begynder at blive for stille, så ved jeg jo, at jeg flyver for langsomt, ikke? Jo, lige præcis. Og så en gang imellem skæver jeg ned på mine instrumenter, men det er sgu ikke ret meget, jeg kigger på dem. Nej, det kan jeg godt forestille mig. Altså, det er også lidt den der, jeg kører også meget, når jeg kører bil og motorcykel. Så er det meget de lyde, jeg får fra maskinen, der afgør, om jeg skifter gear for eksempel, eller gør noget, ikke? Det er det, ikke? Ja. Altså, det bliver man god til, når man har prøvet det nogle gange, eller har gjort det nogle år, ikke? Ja. Ja, det er fandme for fedt, det her. Det er sgu nok i sidste gang, jeg har prøvet det. Hvor bor du henne? Jeg bor i Ølstykke. Ja, der er selvfølgelig et lille stykke jo. Ja, det er der. Men så kan man sige, at vi har mange medlemmer, der kommer fra København. Ja, det er jo ikke noget problem. Det tager en time at køre nu. Det er jo det. Det er da ikke noget problem. Og når man så skal være nede hele dagen, ikke? Jamen, Ja. så er det da okay, ikke? Jo. Så hvad navigerer du efter? Du kender det, eller? Jeg kender det simpelthen. Ja. Ja. Basen ligger lige nede til venstre. Ja, men jeg kan godt se, når det er om, men jeg tænker, når du, for eksempel når jeg har de her øvelsesture, hvor I kører langt. Hvis vi flyver rigtig langt, så har jeg jo et kort med. Ja, lige præcis. Ja, som jeg sidder en gang med mig lige skæver til, ikke? Og så kigger du for eksempel efter landemærker som motorveje og sådan nogle ting. Ja. Men jeg vil så sige, at efterhånden, så kender jeg Sjælland så godt, så det er jo det. Det er sjældent, jeg bruger mit kort. Ja. Også selvom jeg flyver lange opgaver. Ja. Kan man komme med på sådan en lang opgave? Eller er det... Hvis man bliver medlem, ja. Ja. Ellers ikke. Nej, men hvis man bliver medlem, og så... Hvis man bliver medlem, så kan man komme med, men når man er en af dem, som har vundet sådan en tosædet fly, ikke? Ja.
Så tager man jo selvfølgelig en med i det andet sæde, ikke? Ja, ja. Og det kan så godt blive dig, som det kan blive mig. Ja, ja. Og så kan man komme med på sådan en lang opgave der. Ja. Det er fedt. Det er simpelthen bare for fedt, det her. Ja, det er det. Hold da kæft, hvor er det fedt. Nu er vejret også bare lige perfekt, ikke? Hvad siger du? Nu er vejret lige perfekt. Det er så perfekt til sådan nogle ture som det Ja, her. det er rigtig Det hyggeligt. er jo selvfølgelig ikke perfekt, hvis du skal ud og flyve langt. Nej, men... Fordi der er den opadgående luftstrøm, den er jo ligesom forsvundet nu, ikke? Den er aftentid, ikke? Jo. Men lige nu her, når solen skinner, Det er ikke? en dejlig passagertur her, fordi Ja, der er det jo det- perfekt. Vindstille og Vi behøver ikke lande for min skyld. Hvad siger du? Vi behøver ikke lande for min skyld. Nej, det gjorde jeg heller ikke. Nej. Nej, det er simpelthen bare... Det er godt. Ja, det er bra. Det var simpelthen en fed jomfrutur, du. Det var så godt. Jeg takker. Ja, selv tak. Så slukker jeg den her. Det gør du.